Har du fået benzin på? Ja. Jeg var over Charles. Jeg fik fyldt helt op. Det var sent. Charles var ude i kranen og alene hjemme. Det var mægtigt. Hun hedder Rita. Smid ud. Nej, der er bare værre. Han er plim. Og vi skal ind og ikke, kan? Dit smil, min elskede, er som duften af en sal som blomst. Ja, det skal nok passe. Hvad med at komme ind for? Tag da min hånd, og lad os sammen gennem verden vandre. Hvad med en tår kaffe? Og en lille en. Der er kaffe. Jeg hedder forresten Tusindfryd. Tillykke med det. Jeg hedder Arne, og det er Benny. Jeg ville ellers ikke trænge mig på. Nej, den er god med dig. Men så fik jeg øje på skibet derhen, så fik jeg lyst til at sejle. Jeg har altid gerne ville sejle. Altså, da jeg kom forbi skuden, så tænkte jeg, at jeg måske kunne få hyre. Du kan blive kaptajn, hvis du vil. Hvor sejler den hen? Til mig, du gamle. Der er afgang ind i de nærmeste dage, når vinden går i øst og blæser den rigtige vej. Nej, det har jeg altid gerne vildt hen. Jeg tager hyren. Fandme. Jeg tager den.